Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Længe leve Hans Majestæt, kong Frederik den 10. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Længe leve Hans Majestæt, kong Frederik den 10. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Længe leve Hans Majestæt, kong Frederik den 10. Og nu et nifoldigt leve for Hans Majestæt, kongen.